Vi skal se børn nu, og vi skal til Nykker. Der er de nemlig meget aktive med hensyn til at få gang i børneatletikken. Og gang i den, ja, det var der i hvert fald i lørdags. For andet år at træk havde Nykker IF inviteret øens børn til atletik. Små 50 børn mødte frem. De var der i alle aldre og alle størrelser. Her de fleste af dem så i gang med den fælles opvarmning. Der var der nogen, der foretrækker at varme op med en chokoladekiks i selskab med far. Og helt talt så var det familiens dag. Meningen med stævnen er, at børnene skal prøve, hvad atletik går ud på. For eksempel højdespring. Og det gik jo meget fint. Men der var også konkurrence indlagt. Alle forsøg blev målt op og skrevet ned. Her er det Torben Vest Jensen, en af de 35 hjælpere, Nykker havde i gang. Højdespring var en af de fem discipliner, børnene kunne prøve. Og man behøver ikke at være ekspert i højdespring for at deltage. Og hvis teknikken trænger til at blive justeret, så er der råd at hente. Hvis du løfter ben lige så højt det kan, så skal du faktisk kun springe 5 cm for at komme over stangen. Ikke? De mange hjælpere stod klar til at vise børnene, hvordan de kan blive bedre til atletik. Og de kunne så fortælle børnene, at det altså kan læres. Nede i den anden ende er et andet hold i gang med boldkast i grøn trøje, en af stævnens yngste, Simon Munk Fassen. Og lad os lige studere hans teknik lidt nærmere. Er klar til det helt store sving, men så fortryder han. Ikke stævnens længste kast, men viljen fejler jo ingenting. Simon bliver måske ikke verdensmester i kast, men måske i længdespring. I atletik er der mange muligheder. Lad os se om der. Fint spring på en god meters penge. Et godt stykke ganske vist fra den eksisterende Bornholmske rekord. Men alligevel, springet måles op til en ny personlig rekord af Simon, og tillykke med det. Simon gjorde comeback efter et års sabbat væk fra atletikken, så et fint resultat af ham. Og her en af dem, der forstår at lade op og slappe af op til selve konkurrencesituationen, og så afsted. Springet måles, og resultatet noteres. Alle får et diplom med hjem. Hvor langt har du hoppet, ved du det? Nej, det kan jeg ikke rigtig huske. Nå. Var det noget med 100 eller 50? Hvor langt var? Hvad med dig? Har du hoppet langt? 5 meter. Nej, 2 meter eller andet. Nå. Har du prøvet det før så? Nej. Er det noget specielt, man skal holde øje med, når man laver længdespring? Ja, lad være med at løbe træet på den der trækant. Og så lad være med at løbe ud i sandet. Der er noget med, at man skal løbe stærkt, er det ikke det? Jo. Løber du også stærkt, når du løber? Ja, men vi er så hurtigt, jeg kan lide det. Og så vi ikke mere til lille Simon den dag. Til gengæld mødte vi Maria Mikkelsen. Hun er en af de mange frivillige hjælpere. Som gammel atletikker er hun nu med til at vise de nye, hvordan det skal gøres. Vi prøver sådan at instruere dem altså meget minimalt. For eksempel i længdespring, så har man en afsætzone. Og fortæller dem, at de må springe derfra. For ellers er det jo lidt svært for dem at vide, hvordan. Og så prøver vi måske for dem, vi kan se, der kan lidt mere. Så prøver vi at forklare dem, hvordan springteknikken er og sådan noget. Men ikke det store, vel, men sådan til husbehov. Talentmassen var stor denne eftermiddag. Her det lille Jonathan på 12 måneder, træner i kast. Jonathan var ikke med i selve konkurrencen, men mon ikke han havde vundet i sin aldersklasse, hvis han havde meldt sig til. Ja, der var mange, der fik øjnene op for, at atletik kan være sjovt, også ham vi så her til sidst. Jeg tror, der er mange børn, der elsker at løbe stærkt og springe langt og højt, og det er måske derfor, at så mange børn for øjeblikket melder sig under fanerne hos atletikafdelingerne rundt omkring på øen.